Nu er vi kommet et godt stykke op ad fløjen. Og er blevet belønt med en, med en meget flot udsigt. Og det er meget fugtigt i vejret, så vi, vi sveder godt, som som jeg kan se. Og men vi skal nok nå toppen. Og så skal vi helt over på den anden side derovre, til Ulriken. Nu har vi spist frokost, så er vi klar til at komme videre. Ja, jeg ved ikke om det er hårdt, men det slider lidt i knæene. Men vi har en dejlig, dejlig fjeldudsigt her. Men nu er det, nu skal vi så ned af den her, og så skal vi så op ad fjellet igen, og så hele vejen over til Ulriken, der ligger derovre. Vi har lang vej nu. Okay. Så er det ikke nået så langt siden sidst, og det begynder at kunne høre forårene nu. Der er en fin udsigt herover. Og lidt en krævende rute. Nok lidt mere krævende, end vi lige havde regnet med. Så videre. Kom her opad. Ja, vi begynder at kunne mærke det nu. Men der er en dejlig udsigt her. Så har vi mødt nogle ægte nordmænd. De er lidt mere behårede, end jeg har regnet med. De har også en lidt anden kost, end jeg lige havde forventet. Men de er meget søde. Sådan nogle nordmænd. Har vi nu over hele bjerget.